15. sejr. Endnu en stor finaleaften her i Horsens. Og prøv lige at høre, vi skal lige høre lidt om dit super lækre tøj. Du ser så godt ud. Tusind tak. Det er Søren Schmidt, der har designet den her drøm af en finalekjole. Lavet af paljetter og mit store ærme. Og så er det jo en ære at bære en af ens. Han er jo en af mine meget gode venner, så det er jo virkelig dejligt at få lov til at bære en af hans kreationer. Du skal lige hen til noget gruppebillede, tror jeg. Ja.